Vi er 10 år gamle nu, og tænk sig, vi er dobbelt så store, som da vi startede. 10 år gammel, puberteten står så at sige for døren. Vi har faktisk tænkt os at blive lige så irriterende som de fleste teenager, fordi den frække er også den, der møder den nye virkelighed på den bedst mulige måde. Og vi har tænkt os at være i skæve i alt det, vi foretager os. Altså ikke skæve som i almindelig beruselsesforstand, men skæve i forhold til at se nogle muligheder på en anden måde, end andre typisk skriver de muligheder.